Interactive Learning hjælper dig med at få mest ud af dine Microsoft 365 værktøjer. Her får du et tip, der kan gøre din hverdag lidt mere effektiv. Teams og OneNote arbejder godt sammen. Du kan dele en hel notesbog med en kollega, men også et direkte link til en specifik side i OneNote, hvis I altså begge to har adgang til notesbogen. Se her hvordan. I OneNote står du på den side, som du gerne vil dele, så højreklikker du og vælger Kopier link for afsnit, så har du linket i udklipsholderen, og du kan indsætte det i en samtale, chat eller noget helt tredje, og vedkommende vil derefter kunne tilgå den specifikke side af notesbogen. Det er smart. Vil du vide mere om vores læringsportal, så klik ind på interactivelearning.dk.